Kom indenfor. Jeg siger, din slot. Kan vi ikke få nogle flere shots af på bar? Hvorfor ikke? Du kender ham sgu da godt. Fik. Ja, og hvad så? Hør her, vi skal videre. Vil du have en øl? Ja. Ja. Det vil jeg gerne. Det er altså ikke mig, der stod for indretning. Nå, hvad er det så? Min udlejer. Hvis du har lyst, må du også godt blive at sove. Ellers tak. Så siden jeg flyttede ind, har lidt tomt. Men det var hyggeligt. Vi ses. Ja, vi gør. Ja. Jeg vil gerne. Okay. Det er pænt nok. Tak. Godmorgen. Godmorgen. Jeg har selv valgt det. Godt valg. Så du studerer? Jeg er på Orlov fra litteraturvidenskab lige nu. Så ja, på måde. Jeg holder lige en pause, så jeg kan fokusere på min transition. Er det okay, at jeg spørger dig om noget? Det lyder alvorligt. Det er bare fordi, at er ham din roommate, din sugar daddy? Nej. Sådan overhovedet ikke. Du må gerne sige det. Åh ja. Ja. Altså, jeg har vel ikke fundet hinanden på Instagram? Nej, vi mødte hinanden i Adonis. Altså, bøssesommer, ikke? Ja, det kan godt høre, det lyder lidt weird, men vi snakkede bare. Du er slet ikke bange for noget motiver og seksuel kamp. Lidt i starten. Men nej, overhovedet ikke. Han er verdens sødeste mand. Han hjalp mig også med at få et job i samme så. Hallo? Hej, Rolf. Hej, Johan. 2 gange 3. Johan. Vil du godt åbne døren, Johan? Hvad? Du skal ikke være herinde, du skal ud. William er træt. Det vil jeg skide på. Han er bøsse. Og hvad rager det mig? Så kan du bare tage den her ned og magte. William? Jeg hører efter, men hvad? Jeg er pisselig glad med, at du er sammen med din fritid. Men det her sted... For mænd, forstår du det? Du ser godt ud. Så var det.